Altså, et kursusforløb, det øh, kører på den måde, at der er seks workshops. Øh, og en workshop den var faktisk syv timer, så de er øh, kommet på arbejde, kan man sige. Øh, og så kører det egentlig over øh, cirka en 7-8 måneder. Der er seks uger imellem hver workshop, hvor at, øh, vi som vejleder øh, er ude og vejlede dem ind imellem i de hjemmeopgaver, som vi har, øh, har givet dem for. Så på den måde er det egentlig en lang proces, som de er kommet i Altså Først og fremmest så vil jeg jo sige, at vi arbejder ud fra en anerkendende tilgang. Vi arbejder på at have øje for det positive i barnet, og se barnet som et individuelt lille menneske og en helhed, af hvad der ligger i barnet. Så har vi jo nogle overordnede grundprincipper i de utrolige år, og der tænker jeg, at det er vigtigt at fremhæve to den ene det er rollemodelsprincippet som vi allerede gerne ved allerførste workshop skal have fundet frem til for øh, det handler jo rigtig meget om at øh, vi som pædagoger er rollemodeller for børn. De spejler sig i os. Så øh, derfor så er det vigtigt hvordan vi agerer og reagerer. Øh, den anden det er jo øh, det der hedder opmærksomhedsprincippet. Og i opmærksomhedsprincippet, der ligger der det, at det, du giver opmærksomhed, det forstærker du. Og det kan man sige, det er både den ene og den anden vej. Hvis et barn ikke får opmærksomhed nok, så skal det nok sørge for at få det. Med en måske uhensigtsmæssig adfærd. Så det med, at vi får mere og mere fokus på det positive, barnet gør, vil jo også gøre, at barnet vil komme til at agere mere og mere positivt. USA, de har arbejdet med det her koncept i 30 år. Norge de har arbejdet i 15-20 år med det her, og der er lavet en masse forskning på, at det virker. Og det er jo der evidensen, den kommer frem. Det her det virker, følger man Careligns øh, principper, så er der faktisk en, øh, en, en en masse forskning, der viser, at det her det virker. Der er masser af, af resultater også øh, på det i forhold til børn med uhensigtsmæssig adfærd, hvordan det, øh, det har flyttet det. Så for mig igen giver det en stor sikkerhed i, at det er afprøvet øh, i så mange år, og at det er afprøvet på så mange forskellige mennesker og i så mange forskellige kontekster. Og så viser det, at det virker. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at øh, rent kulturelt kan vi have en udfordring i at arbejde med et amerikansk baseret manual. De har et andet sprogbrug, de har generelt en anden kultur om, hvordan man er sammen med børn på. Men det, jeg tænker, der er rigtig vigtigt, at vi gør her i Danmark, det er, at vi gør det til dansk, at vi sætter det i den kontekst, som vi er i. Og det synes jeg faktisk, at vi øh, formår at gøre øh, rigtig godt, og så stadigvæk have fidelity til programmet. Vi kan ikke gå ud over programmet, fordi så ryger evidensen for programmet. Men vi kan, øh, vi kan gøre det, så øh, øh, pædagogerne de, øh, føler, at, øh, at det her det kan vi godt bruge i vores børnehave. Vi gør det blandt andet ved at sige til dem, nu har I set den her film. og... Det er sådan, det kan foregå i en amerikansk børnehave. Hvis nu I skulle se det fra jeres børnehave, hvad kunne I så tage med? Eller hvad tænker I om det? Så vi prøver hele tiden at få det over i en dansk kontekst. For mig ligger der en tryghed i at arbejde manualbaseret. Der er en meget klog kvinde, Caroline Webster Stratton, som har udarbejdet den her manual, hvor hun jo sikrer sig, at vi har alle de elementer med, som vi skal have med i sådan et program her, for at, at sikre sig, at børnene de får det bedste. Så øh, det giver en sikkerhed, øh, det giver også en præcision. Så giver det også, kan man sige, en ensartethed i den måde, øh, hvorpå man, øh, man arbejder, også fra kommune til kommune. Så jeg kunne jo faktisk også tage til København og undervise i det her program, øh, og at de vil stadigvæk føle øh, forhåbentlig, at de vil få det samme, som, øh, som man får herover hos os. Så på den måde, så tænker jeg, at det er en, en, en rigtig stor tryghed for mig som, som vejleder. Det, man skal huske, det er, at det er mig, der arbejder manuelt baseret, og det er ikke pædagogerne, der arbejder manuelt baseret. Stadigvæk, så skal pædagogerne arbejde ud efter øh, Caroline's grundprincipper ud fra den pyramide, som vi har, øh, hvor vi altid starter i bunden af pyramiden og arbejder rigtig meget med det relationelle, og så arbejder man sig lige så stille op af hvis man oplever, at et barn har en uhensigtsmæssig adfærd. Men manualen sikrer sig, at man giver det barn det bedste fra bunden. Jeg tænker, det er rigtig, rigtig vigtigt, at når de tager herfra, så har de følelsen af, at de har en pædagogisk rygsæk, som er fyldt rigtig godt op. Jeg vil sige, at pædagogerne har jo rigtig mange redskaber i forvejen. Det, der sker, når de kommer herind på kurset, det er, at vi hjælper dem med at systematisere de her redskaber en lille smule, så de ved øh, lidt mere om, jamen når jeg har med det her at gøre, så er det vigtigt, at jeg tager den her frem, og, eller den, det her redskab, og bruger det på den her måde. Så øh, hvis de har en følelse af, at de er fyldt godt op og har fået nogle nye redskaber, de har en følelse af, at deres arbejde bliver lettere, øh, at de er måske er knap så stressede, at de måske skiller knap så meget ud, og øh, at de oplever, at de faktisk har nemmere ved at håndtere børn med uhensigtsmæssig adfærd, så tænker jeg, at de har fået rigtig, rigtig meget godt med herfra. Og det er faktisk det, vi hører, de siger, øh, når de tager herfra, at det er det, de er fyldt op med. Så det er også det, jeg refererer fra, samtidig med, at det også er et ønske.